Hej folkens, og velkommen til min lille introduktionsvideo. Jeg hedder Rasmus, og det er mig, som er indehaver her hos Hannibals Muskelterapi og Massage. Jeg vil gerne lige tage et øjeblik til lige at fortælle lidt om mig selv, sådan så I har en idé om, hvem er jeg, og hvad kan I forvente af mig. Så ja. Jeg er uddannet fysiologisk massør og sportsbehandler, og jeg har arbejdet fuldtid med det her de sidste 3 år. Og jeg synes stadig, det er et super nice erhverv. Der er noget meningsfuldt for mig i at møde folk, hvor de er. Og også ofte i en tilstand, som i en relativt sårbar tilstand. I det, at folk fortæller mig lidt om deres problemer og deres smerter, og jeg får lov til at lægge en hånd på dem. Det vil jeg sige kræver en tillid, som jeg anerkender og tager alvorligt. Og det er min hund. Hun hedder Lily. Ups. Jeg har også selv rigtig meget gavn af massage. Jeg er en person, som ikke altid er særlig god til at leve i min krop, og som resultat deraf, så tilbringer jeg lidt for meget tid heroppe, og det giver mig mere stress og mere angst, end hvad der er godt for mig. Det er i hvert fald helt sikkert. Og ja, massage er altid med til ligesom at få mig tilbage til min egen krop, og ligesom at give mig overblikket og overskuddet tilbage. Det føles virkelig som en genstart. Så ja, det er med til at holde mig rask, og det er ligesom den gave, som jeg bare gerne vil give videre til dig. Så jeg håber, vi ses. Og hvis ikke, så må du bare have det godt. Tak fordi du gad kigge med og høre lidt på min historie og hilse på min hund. Så yes. Hej, og have en god dag, ikke?